Jeg hedder Simon, og jeg går i en elitesportsklasse på Aalborg Handelsgymnasium. Jeg valgte en elitesportsklasse, fordi jeg synes, det var en god mulighed for både at fokusere på skolen 100%, men også at kunne fokusere på min sport samtidig med. Og det har skolen fuldstændig ledet op til, at jeg har kunne fokusere på begge dele fuldt ud. Hvis man er Team Danmark godkendt, så har du mulighed for at tage den 4-årige uddannelse, som også gør det muligt, at de andre år, du har her på Handelsgymnasiet, bliver, lidt lettere i forhold til, at du ikke har så mange timer, da det er fordelt ud over 4 år. Tirsdag og torsdag har vi mulighed for at komme til morgentræning, som gør, at vi først møder ind i skolen 9:40, fordi at klokken 8 som regel møder vi op ude på diverse sportsanlæg. Det er rigtig dejligt at gå i klasse med nogen, som har samme ambitioner som en selv, og folk er også gode til at vide, hvornår man er i skole, hvornår man skal arbejde seriøst i skolen, og til hvornår vi kan fortælle hinanden om, hvordan det er gået i weekenden med diverse kampe og stævner. Jeg føler, at jeg både udvikler mig i skolen personligt og fagligt, men jeg udvikler mig især også ude på det sportslige.